bedropper af Mads Toppen. Ja. Hvorfor er det, han ikke sætter to hænder? Nu er jeg ikke målmand af naturlige årsager, kan man sige. Men det der enhåndsbokseri, er det ikke en lille smule risky business nogle gange? Jo, specielt når man kommer ud og ikke har kroppen bag. Og det er der helt sikkert nogen, der kan give nogen. Endnu et tilbage. Jeg bliver også korrigeret. Det er dejligt at se, at vi har Jesper Knudsen med, der har lidt mere hjerne end mig til at kunne huske tilbage på, hvornår vi har haft 2 selvmål sidst. Jeg sagde jo, det ikke var sket på kanalen. Nå, jeg troede, det var dig, der havde korrigeret ham. Nå, nej, det var det faktisk ikke. Men det var tæt på, at han lavede et til. Lige i starten af anden halvleg, Justesen. Det gjorde han ikke, og i stedet så bliver det Lasse Krüger, der kommer rigtig, rigtig flot op mellem. Og det ved vi, han kan Lasse Krüger. Og det er jo derfor, de har ham deroppe. Det var selvfølgelig også til at arbejde og skabe noget uro, og Uwe Pedersen vil gerne have, han tog nogle dybe løb, men det er det der vil give ham muligheden for at lave mål i feltet, og det var et flot mål. Synes du, der er fremspark her? Nej, det synes jeg ikke, der er. Synes du det? Nej, det ved jeg. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke set det ordentligt nok. Jeg synes ikke, at han kan gøre noget andet med sine hænder der, Bøge, men jeg kan godt se, at der er hånd på. Men når de sidder der, så synes jeg, det er meget svært fra så kort afstand. Dømt, og kampens de facto afgørelse. Jeg ved godt, det er svært at juble, når man har tabt 1-3, men man kunne også måske få, at der var en halv time tilbage.